Starten er gået til dagens ponyløb, og ja, Søren, du står og kigger på dem dernede, men Nico, som kører sig af Torun, Mina Ulvedal Andersson, kommer op fra Billund og starter jo altså forrest. Og kusken har noget fokus også på dem, der er på den anden langside, for det er jo dem, der har det her store tillæg i dag. Blandt andet jo Hellestrupslunds Gena, og også den fra Billund, Wonder med Emma L. Christensen, har jo gået for Ryn også et par gange. Men Nico der kommer op fra Billund, en spændende ekvipage at få ud i Skive i dag. Ja, det er altid sjovt at se nu, når de ponyer her, de kommer rundt på de forskellige baner og ser, hvordan de arter sig, når de kommer på et nyt sted. Jo. Så det er sikkert også lidt nyt for kusken, der måske har kørt de fleste af os sin løb sammen med ponyen i Billund. Der. Det er altid spændende at prøve noget nyt. Og måske også nyt for handicapperne der ligesom skal prøve at sætte dem ind, så de kan ramme målstregen nogenlunde ens. Det er heller ikke altid, at det er lige nemt, når de kommer fra forskellige baners ponyklubber. Det går jo helt fuldstændig automatisk. Det er jo lagt ind i det her ponysystem, hvordan de forskellige tidsomregningsfaktorer det er mellem de forskellige baner. Jo. Så det går rent automatisk, hvordan de fire sidste starter de bliver sat ind i systemet, og så kommer tillæggene ud helt automatisk. Så der sidder ikke en person, der sidder og gør det længere. Der er ikke nogen, der sidder ligesom og handicapper dem. Men ned foran dig, der får du Belladonna med Jolene Fibæk, eller Angelina Jolene Fibæk. Det er også en ekvipage, der tager sig vel ud, stille og roligt går den fremad, mens at hun holder den i gang. Og så kommer Hellestrup Lunds Dina der bagved med Cecilia Annov godt op og ser ud til at have dobbeltfart næsten. Ja, de kommer godt ned bagfra. Jeg kan også se Wonder her, den mand, du forleden deroppe i Aalborg, mener jeg, det var, at den endelig fik næsen først, og den viser god fart, den her pony. Det ser ud til, at Emil Christensen endelig har fundet løsningen på den her, efter en masse starter i den her sæson, uden at komme først over stregen. Og mystrollet Sines Jerfoff ser ud til at blive hentet nu her. Wonder bagfra, der forsøger at tage jagten op, også der på Hellestrup Lunds Gina, der kommer godt forbi Belladonna nu her i jagten på den førende nummer 1, Nico. Ja, lige præcis, men den lille Nico, den holder nu fortsat pænt fart ned ad bagerste langside. Gør den ligneragtig, Nico, i føringen kører da den vedklædte kusk Torun Mina Ulvedal Andersson der foran, men Wonder har jo fantastisk fin fart på her, hvor den også går ned af bagsiden og kommer i angreb først frem af Hellestrup Lunds Gina ved den førende hest ind imod sidste sving. Og det ser ud som om, at det bliver en let opgave for Hellestrup Lunds Dina at gå forbi, om den så kan være med Wonder, der kommer bagfra nu her. Wonder passerer Mystrollet og har passeret Belladonna nu også, og jagter de to førende heste, hvor altså Hellestrup Lunds Dina den overtager for Cecilia Annov i et snuptag. Bagfra kommer Wonder godt op, den er indhentet nu nummer 1 Nico, men holder fint ved, som den kan. Vil gerne gå med, men de er jo dobbelt så hurtige de andre, og det er altså ikke nogen nem opgave, det her med at handicappe de her ponies, som går op og ned i klasser og forbedrer med 100 meter til næste start indimellem. Foran nummer 4, Hellestrup Lunds Dina, fuldt af nummer 5, Wonder. Lad os se, om vi kan få opløbskampen mellem de her to helt overlegne ponies, som må forekomme og stå alt for godt handicappet til det løb her. De kommer ind i opløbet, Hellestrup Lunds Dina og Wonder derefter. Nu vil den til at lave lidt nummer, Hellestrup Dina, men den bliver presset nu, og den ser ud til bare at gå forbi Wonder her ind i opløbet. Stryger forbi Emma L. Christensen med Wonder på vej mod en ny sikker sejr. Ikke helt stabil. Bil er Hellestrup Lunds Gina, som efter to sejre i træk i september måned, må se sig slået af Wonder i dag. Wonder, der altså er på vej mod sejren efter mange gode placeringer, så kommer sejren i dag. Wonder, Emma L. Christensen, stensikker vinder, foran fire Hellestrup Lunds Gina og Cecilie Annov, men det blev altså 5-4 i dagens ponyløb, mens der bliver længder ned til nummer 2 Belladonna, som får følgeskab af Mystrollet nu her ind mod målstregen også. Det kan måske blive kamp om tredjeplads, hvor Mystrollet kommer godt, men det er dog hele tiden nummer 2 Belladonna, der er tredje. Kørt af Angelina Jolene Fibæk og derefter Signe Scherfoff med Mystrollet, inden vi kommer ned til nummer 1 Nico med Torun Mina Ulvedal Andersson, der førte længe, men blev passeret af de fire andre. Vi stiller ned på banen og til Emma L. Christensen, der netop har vundet med nummer 5 Wonder. Ja, stort tillykke, Emma. Jo, tak.
Det kan godt blive sådan en tradition, at vi mødes hver mandag, enten i Aalborg eller Skive, når du har vundet løb. Ja, synes du ikke det? Det synes jeg. Du kørte et rigtig fornuftigt løb igen i dag. Ja, det synes jeg også selv, det var. Du fik rigtig god fart på ponyen ned i rundt sidste sving dernede. Hvornår kan man ligesom begynde at fornemme, at man nok skal få fingre i den der op foran? Jamen, det er fordi, at jeg kunne ligesom mærke det på hende, så hun har den der, okay, ved du hvad, det kan godt være, at vi lige prøver lidt mere, og så begynder hun at vrinske og sådan noget, ligesom at vise, at jeg vil faktisk gerne. Ja, for jeg kunne godt høre her, for sådan 50-75 meter fra mål, så vrinskede hun igen. Normalt, så er det jo ikke noget positivt, så er det et tegn på en hest, den tænker på alt muligt andet, men at løbe bedre løb, men det er godt ikke med hende her. Nej, altså hun har haft nogle, hvor hun vrinsker sådan lige for, fordi så er hun for hissig. Men når hun også nogle gange har hun den der med, så kan hun komme med et vrinsk, der bare siger, okay, jeg har faktisk det der tempo, der jeg gerne vil holde. Masser af starter i år uden sejr, men nu er det blevet to i træk. Hvor skønt er det? Det er mega skønt. Hvad er det, du har gjort for at få hende på ret køl? Jamen, vi har sådan set begyndt med, at fordi at så min far er begyndt sådan at træne, når der inden hun skulle i løb, så varmer vi hende sådan. Og så kører jeg lige ud, og så tager jeg en lille runde, og så er hun ellers bare klar. Er det en hissig pony ellers? Ja, altså hun godt var meget hissig. Altså hun har et temperament, og hun er hoppet med stort H. Da. Så du har godt rustet det, når du skal til at køre med de store heste? Ja, det kan man godt sige. Stort tillykke. Jo, tak.